Jeg tænkte på en lidt speciel ting. Det er ikke sådan, du har en anden bluse, du kan tage på. En anden bluse? Ja, den er meget nedringet, den der. Jeg har lidt svært ved at koncentrere mig om de ellers fine informationer, du leverer. Men det er fordi, du har nogle meget flotte bryster. Og når du så viser dem frem på den måde der, så er det noget, der fanger mine øjne. Ja. Og så lytter jeg ikke. Det ved jeg så ikke rigtig. Hvad skal jeg sige til? Det synes jeg er et lidt mærkeligt spørgsmål. Altså, du må sgu gå nedringet både før og efter informationsmødet. Altså, for min skyld må du gå topløs. Bare at vi er rimelig tildækket under selve informationsstrømmen. Undskyld. For ellers så smutter det ind i det ene øre ud af det andet, hva'? Hvad foregår? Jamen, jeg forklarer lige Anna, at jeg er lidt ked af, at hun er så nedringet. Fordi jeg kan ikke koncentrere mig om de fine informationer, hun kommer med. Så må du kigge væk.